Her. Lad os lige se. Jo. Så kan I vise det. Kan I høre op på bagerste række? Uden tvivl. Godt. Jamen, velkommen så til jer til den tredje forelæsning i betonkonstruktioner. De to første gange, der kiggede vi lidt på materialerne. Vi regnede noget linjeelastisk, fordi vi arbejdede med anvendelsestilstanden. Anvendelsestilstanden, det var altid linjeelastisk, altid middelværdier. Hvis ikke vi kan få middelværdier, så bruger vi den karakteristiske værdi. Og vi har aldrig knusning i betonen, vi har aldrig flydning i armeringen. Når vi giver os det at regne på bæreevner, så tillader vi os altså at sige, hvor meget kan bjælken klare, før den går i stykker. Det vil sige, at vi presser den helt til brud. Der er ikke noget med, at den ikke må revne meget, eller armeringen ikke må flyde, eller betonen ikke knuses. Det er faktisk helt i orden. Det er sådan, som brudet foregår. Så vi regner simpelthen på brudtilstanden. Men for at være sikker på, at det ikke falder ned, så bruger vi altid regningsmæssige styrker. Ikke? Måske huske, at vi kunne godt have nogle materialstyrker, som for eksempel var en middeltrykstyrke, måske på 31 megapascal. Det har vi over i den der bjælk. Så vil man måske have en karakteristisk styrke på 20 megapascal. Det er den, der deklareres. Den, vi regner med, er den regningsmæssige, nemlig lige med den karakteristiske, divideret med en sikkerhedskoefficient. For beton er det normalt 1,45. Og så har man altså nået ned på en regningsmæssig styrke på her 13,8 megapascal. Nu slår jeg lige en parentes om den her med middelstyrken, fordi middelstyrken brugte vi kun i anvendelsestilstand. Det er noget med, hvordan revner det? Hvor meget giver, hvor store nedbøjninger har vi? Når vi er på brud, kigger på brud, så er det de regningsmæssige styrker, vi bruger. Vi kunne have sagt tilsvarende for armeringen. Der ved jeg, at den der, den havde altså en styrke på 765 megapascal i snit. Sådan en bruger man ikke. Hov, det var middel. Det vi har er som regel en deklareret værdi, der her er 550 megapascal. Og det, vi skal bruge i vores beregninger, er de regningsmæssige styrker, det vil sige karakteristisk styrke, divideret med partialkoefficienten for stål, og den er som regel 1,2. Så vi vil få 550 divideret med 1,2, og det er lige med 458 megapascal. Det er det, vi skal bruge. Bemærk lige denne her lille simple forskel. Ikke? Ja, middelstyrken var 30. Men vi bruger den, der er deklareret som karakteristisk. Vi dividerer den partialkoefficient, og så er vi faktisk nede her på 14 megapascal. Og hvorfor gør vi sådan noget? Det gør vi, fordi vi... Altså, det er slemt, hvis bjælken får en stor nedbøjning. Men det er der ingen, der dør af. For at vi udsat bjælken for en større belastning, end den kan bære, ja, så er der nogen, der dør. Så er der måske noget, der styrter sammen. Stålet igen, der giver vi fra sådan godt 700, og så har vi havnet med 458. Stadigvæk, de her ting trækker selvfølgelig ned i bæren, men det er forskellen på anvendelsestilstand med middelværdier, og brudgrænsetilstand, hvor vi skal bruge regningsmæssige værdier, der er væsentligt lavere. Det er simpelthen fordi, vi tager lige to skridt tilbage og siger, vi vil godt være helt sikre på, at de der styrker, dem kan vi være fuldstændig sikre på. Og jeg har aldrig hørt om, at det skulle ikke være sådan. Altså,
Med mindre der er nogen, der leverer en forkert type beton eller et helt forkert armeringsjern. Det er klart. Grove fejl dækker partialkoefficienter ikke. Men vi skal tale om bøjning i brudgrænstilstanden. Og der skal vi tale lidt om grundlæggende antagelser og regler. Vi bliver lige nødt til at vende denne med arbejdskurverne. Nu har I jo nok fuldstændig styr på jeres bygningsmekanik, og derfor ved I godt, at beton er muligvis nemt. Vi skal bare lige tage højde for de her arbejdskurver. Det sagde jeg vist også sidst. Det er ikke sidste gang, jeg kommer til at sige det. Vi kigger lige på, sådan skal vi sige, de forskellige stadier i bøjningsforløbet op til brud, og så starter vi på at kigge på ren bøjning. Altså, ren bøjning er der, hvor vi ikke har nogen kraft på langs af bjælken. Vi har kun noget, der trykker på tværs. Næste gang, så tager vi noget med normalkraften med, og det vil jeg godt. Ja, det kan jeg jo lige demonstrere. Der, bare roligt, der er et helt sæde i vejen. Det er, når man både har tryk på den ene led, både tryk på langs af normalkraft, og vi har noget på tværs. Så bliver det lidt mere kompliceret. Derfor tager vi det næste gang. Og der vil jeg vise jer, hvordan vi stiller formlerne op, hvordan vi løser dem nogenlunde nemt med noget iteration. Næste gang har I jeres PC med til opgaveregningen, for I får brug for den. Viser jeg også lige, hvordan man kan undgå iteration. Det klarer vi næste gang. I dag skal vi kun igennem de første 5 punkter. Og vi vil sige, hvad har vi af antagelser? Ja, vi har den sædvanlige plan tværsnit for bliver plane. Vi har en med, at vi siger, hvis vi bare kender tøjningerne i træ, i stål og beton, så har vi sammen bestemt deres materialens spænding ud fra arbejdskurven, og ja, hvis der kommer for meget træ i betonen, så revner den. Lidt senere, så vil jeg skynde mig at ignorere trækstyrken. Når vi regner på brudbæreevner, så er det altid på den sikre side at ignorere ting, der bidrager til bæreevnen. Det kan for eksempel være trækstyrken. Det er i orden at sige, jamen jeg ignorerer, at trækstyrken giver et bidrag til bæreevnen. Hvorfor vil vi gøre den slags ting? Jo, vi gør det steder, hvor det forenkler beregningerne meget, og hvor det ikke rigtig koster os noget bæreevnen. Altså, så på anden vis, hvis vi kan halvere mængden af beregninger, og det kun koster os 0,5% i bæreevnen, så er det i orden med os. Under alle omstændigheder er det altid i orden. Det er altid på den sikre side at ignorere ting, der bidrager til bæreevnen. Man skal selvfølgelig ikke ignorere for meget, fordi så kan ens tværsnit ikke holde, eller også bliver det voldsomt dyrt at lave. Sidst er den der med, ja, vi bruger regningsmæssigt styrker, og sådan set også regningsmæssigt dimensioner. Altså hvis man har specificeret, at den her bjælke skal være 200 mm høj, og der er et dæklag på, vi skal have et mindste dæklag på 20 mm, så er vi godt ved, at tingene er ikke helt præcis i betonverdenen. Så vi har nok mere specificeret, at det skal være 25 mm plus minus 5 mm. Så regner vi med de 25 mm. Det vil sige, at vi har en eller anden tolerance, vi trækker fra eller lægger til, afhængig af, om det er til gunst eller ugunst. Arbejdskurverne, ja, vi snakker jo lidt om det sidst. Det her, det er betonens vidunderlige trykarbejdskurve. Rimelig linje er hernede, og ret krum herop. Sidst gang, der var det, vi regnede lige der, og vi sagde, hov, det passer meget godt ved små spændinger. Vi har typisk små spændinger i anvendelsestilstanden. Ja, okay, og den kunne revne. Det var derfor, I sidste gang regnede på EI, stivheder altså, for revnet og urevnet tværsnit. Armeringen, det er det her med, det har en eller anden linjær del af arbejdskurven, og så har den en større eller mindre grad af ulinearitet og plasticitet. Kan vi regne på det så krumt der? Ja, det kan vi selvfølgelig. Vi kan regne på alt. Vi gør det som regel ikke. Vi forenkler tingene noget. Vi tager over og siger, stålet, vi regner med linær elastisk, stift arbejds,
plastisk arbejdskår. Vi dividerer rodstyrken med en partialkoefficient. Vi dividerer ikke E-modulet for stålet med en partialkoefficient. Og det er, fordi E-modulet for sådan nogle armeringsstænger, det er meget, meget konstant. 2 gange 10 i 5. megapascal. Betonen derimod, der er vi nødt til at dividere, skal vi sige, den karakteristiske styrke med en partialkoefficient. Men vi er nødt til at tage partialkoefficienten med ind i E-modulet i virkeligheden. Fordi lige så meget som trykstyrken kan variere i beton, lige så meget varierer E-modulet. Altså, E-modulet for en beton med trykstyrke 50 er et par gange større end E-modulet for en beton med trykstyrke 20. Så vi er nødt til at tage højde for de her ting. Og der begynder vi så at lave lidt idealisering. Altså betonen, som jo er det mest ulineære. Jamen, hvad kan vi gøre der? Ja, vi kunne lave et eller andet sådan parabolisk, plastisk eller linjær elastisk. Plastisk. Man har lov til begge dele efter de europæiske regler. Man har også lov at gøre det, som jeg er tilhænger af. Nemlig tage og sige, jamen når nu arbejdskåren er så voldsomt krog, så kunne vi jo bare sige, at vi havde en plastisk arbejdskåre, og betonen skal så have en vis tryktøjning, før den tager ved. Det lyder kompliceret her. Bare roligt, om en halv time, så vil vi begynde at synes, det slår ikke, så ikke så slemt ud. Armeringen igen. Vi tager linær elastisk. Stift plastisk, ja ja. Og jeg ved godt, vi undervurderer styrken lidt herude, men vi ved ikke, hvor stor en tøjning, der er i armeringen, når på forhånd, når betonen bryder. Derfor vælger vi normalt at bare sige linær elastisk og så stift plastisk med det, vi kalder flydespændingen, eller den spænding, der giver en permanent deformation på 0,2%. Det er normalt ikke noget, I skal bekymre jer om, hvordan man bestemmer de ting. Det er deklareret. Det er kun den dag, I står og tester det. Yep. Hvordan finder vi ud af at regne på? Eller hvordan finder vi ud af, hvad en bjælke kan bære? Ja, der er jo 2 muligheder. Altså, enten så slæver vi vores gode bjælke over på laboratoriet, sætter op prøveopstilling og sætter last på, så finder vi ud af, at den kunne tage en 20-22 kilonewtonmeter i brudmoment. Det er den ene mulighed. Anden mulighed er, at vi regner på tingene. Det skal selvfølgelig aldrig være nogen hemmelighed, at testning er det bedste, men det er også det dyreste. Det er grunden til, at vi gider at lave beregninger. Og nu kan vi sige sådan, hvad sker der her? Hvis nu tager sådan en bjælke, lægger den op, sætter lidt last på, lidt krumling, lidt mere krumling, lidt mere krumling. Jamen, hvad sker der så? Ja, det første, der sker er, hvis vi ikke har ret meget last på, så er tværsnittet totalt urevnet, og vi har faktisk en ret linje variation af betonspændingerne. Vi har ovenkøbt noget træk i betonen her. Vi har lidt. Vi har også en træktøjning i armeringen her, som vi jo kunne gange med et E-modul for at få en spænding og et areal for at finde den kraft, der står her. Det er, hvad der sker ved lav last. Det var det, I regnede på sidste gang, bøjning i urevnet tilstand. Godt. Så laster vi lidt mere op, og så når vi op til, og så begynder den at revne her. Og så er I sådan set over i det, vi vil kalde bøjning i revnet tilstand. Sagen er bare, og når vi så læser højere op, så fordi vi har en krumme betonarbejdskurve. Fordi vi har en krumme arbejdskurve, så begynder spændingsfordelingen i trykzonen at gå fra at være noget linjær til at være noget mere krumt. Det vil sige, at vi begynder at få sådan en lidt mere parabolisk variation af trykspændingerne her. Ja, vi har sådan set en lille bitte zone her. En lille bitte zone her, hvor der stadigvæk, hvor vi godt kunne udnytte trækstyrken. Men det er en lille zone. Den ligger tæt ved nullinjen. Den bidrager meget lidt til momentet. Og hvis vi har sådan en beton med en trykstyrke på 40-50 megapascal, så har vi typisk en trækstyrke på 2.
Det vil sige, at trækstyrken er måske 5% af trykstyrken. Det vil sige, at det er altså et meget lille område her. Det bidrager stort set intet til momentstyrken, men det gør beregningen forfærdelig. Derfor ignorerer vi det. Og så laster vi selvfølgelig mere op. Vi kommer op i større spændinger, og vi kan laste endnu højere op. Og når vi kommer herover til, så har vi typisk et brud. Spændingerne i armeringen er selvfølgelig vokset, og her der vil jeg håbe, at vi har flydning. Det har vi normalt. Jeg skal fortælle jer senere, hvorfor vi normalt har det. Kigger man i teorien for at sige, jamen, hvordan kunne sådan et moment udvikle sig, når vi havde voksende krumling? Ja, vi kunne have et stykke her i starten, urevnet, meget stift. Det fandt de ud af sidst. Vi kunne have noget her fuldt revnet, ikke helt så stift. Og så har vi en eller anden overgangsperiode her. Det sagde jeg også til jer sidst. Det kan man godt regne på, hvis man har en trang til stor matematik, men altså det plejer ikke at flytte meget på tingene. Så kommer vi heroppe, og så begynder armeringen virkelig at give sig. Altså at flyde. Og så giver bjælken så meget, og så får vi enorme udbøjninger, indtil vi når op her, der knuses betonen i trykstyrken. Sådan opfører en normal bjælke sig. I hvert fald efter tekstbøgerne. Så ved jeg ikke, om I kan huske, at sidste gang viste jeg jer lige lidt af testningen af den her bjælke. Det kunne være den, der ligger herovre. Den har været understøttet her, den har været presset op af her, understøttet der, og den har så givet sig rimelig meget. Det er derfor, vi har nogle store, fede revner her. Lad os lige prøve at se, hvordan tingene udvikler sig. Godt, det var opstillingen. Det var arbejdskurven. Og så kunne vi tage og sige, nu er vi oppe her i punkt A. Altså her revnede den. Her har vi nogle meget fine revner. Stadigvæk lidt flere fine. Her, der begynder kurven at krumme meget. Og jeg kan selvfølgelig sige, at det er jo fordi armeringen flyder her. Og vi tager lige to punkter mere. Kan I se revnerne? Fint. Ikke? Altså, de er gode og solide. Og jeg kan selvfølgelig sige, jamen her i punkt F, der når vi brudlasten, fordi vi når ikke højere op i last, og så udvikler brudet sig. Men jeg tænkte på, lad os lige hoppe ind i forsøget og kigge fra punkt E til H og se, hvad sker her. Og jeg skal lige... Nu har jeg lige præcis ikke fået koblet mig på YouTube, så vi tager den her. Yep. Vi har lagt bjælken op, og I ser filmen køre, så vi er altså ved at lægge mere og mere last på her. Og, ja, okay. Vi skulle gerne kunne se, at den begynder at give så meget. Og vi laster lidt op, at det går egentlig meget fredeligt og roligt. Der må jo ske et eller andet på et tidspunkt, så den begynder at dykke. Og hvad ser vi her? Yep. Her udvikler sig faktisk sådan et brud. Så, og I kunne se lige pludselig organen så meget. Se, hvor åbne de her revner er. Den armering, der ligger her, må have givet sig rigtig meget. Spændinger, vi kan overføre. Kan vi overføre nogle trækkræfter på den her led igennem betonen? Nej, det kan vi ikke, fordi vi har for eksempel en luftfyldt revne her. Betonen kan ikke overføre noget på den her led. Det er derfor, vi ignorerer betonen i trækzonen. Der ligger noget armering her, og det må have givet så meget, så det er nok i flødning. Det vi så her, det var sådan et... Der kommer nogle langsgående spændinger, så det burde indikere nogle
eller der kommer nogle langsgående revner, det bør indikere langsgående spændinger, og det virker sådan rimelig plastisk. Så, skulle jeg nu give mig til at ringe på sådan noget? Det kunne jeg jo godt. Det kan I sådan set også godt. Fordi vi starter lige med at bruge vores sunde fornuft. Så skal jeg nok sørge for bagefter at tjekke antagelserne. Jep, den kom vist rigeligt langt op. Jep. Og jeg vil starte med at sige, hvis jeg nu havde lagt bjælken op, så jeg havde haft lasten på nede, det her det er el tredjedel. Det her det er en normal måde at belaste på. Den eneste grund til, at vi i forsøget har vendt om, det var praktisk årsager i laboratoriet. Det er det, jeg brugte. Jamen, hvordan så den ud? Jamen, det var sådan set, at vi havde vores bjælke her. Vi havde en helt bunke store og fede revner. Vi havde noget. Nogle revner, der gik på den her led. Og hvis jeg havde skåret bjælken over, så ville jeg have haft et tværsnit her. Jeg ville have haft noget armering i bunden. Det lå et eller andet stykke nede, vi kunne kalde D. Jeg har et eller andet bredde på tværs her. Jeg har en eller anden zone af en eller anden dybde, jeg ikke kender. Hvor jeg regner med, at der er noget op på de maksimale betonspændinger. Altså det her stykke her, der burde jeg være noget op på de maksimale betonspændinger. Jeg har i hvert fald brud. Højden af det kunne vi jo kalde Y. Vi kunne sige, at normalkraften i bjælken, den er lige med trykkraften i betonen, den kalder vi FC, minus trækkraften i stålet. Og lad os lige prøve at sætte nogle ting på her. FC, jamen det er lige med det her areal heroppe. Jeg vil kalde det det plastiske trykareal. Og der har jeg en styrke i, der er FCD. Så har jeg trækkraften i trækarmering. Hvad er det lige med? Det er lige med trækarmeringsareal. AS gange den regningsmæssige flydestyrke. Og jeg kunne regne videre, fordi ACP, den ved jeg, at den er lige med bredden her gange Y. Y er højden af en plastisk trykzone. Jeg kalder den Y, fordi jeg kender den ikke. Og vi sætter lige med FC gange FCD minus ASFYB. Da det er ren bøjning, så skal den være lige med 0. Det her, det er ren ligevægt. Hvis trykzonen havde haft en eller anden form, syvkantet, ottekantet, whatever, så havde det stadigvæk været at sige, sæt det her op. Sæt den her ligevægt op. Og sige, at den skal være lige med 0. Og så kan vi finde det plastiske areal, så vi regner os tilbage til Y. Det gør vi lige her. Det medfører, at Y er lige med. Y står der. Den er lige med. Vi flytter det her over på den anden side af lighedstegn. Divideret med FCD. Divideret med B. Det er AS
FCFYD divideret med B gange FCD. Det var der. Det var der til at have med at gøre. Momentet. Moment er kraft gange areal. Jeg har centrum for min trykkraft her i den plastiske trykzone. Den står der. Den hedder FC. Jeg har min flydekraft i armeringen stående her. Den hedder FS. Afstanden mellem de to vil jeg kalde Z. Jamen, så er momentet lige med Z gange FCD, eller Z gange Z gange FC, eller Z gange FS. Altså, den er lige med afstanden mellem centrum af trækarmeringen og centrum i den plastiske trykzone, gange med enten trækkraften i armeringen eller trykkraften i betonen. De to er lige med hinanden. Nu skal jeg sådan set bare finde Z. Men altså, Z er afstanden fra centrum i trækarmeringen til centrum i den plastiske trykzone. Det her, det er et rektangel. Hvor langt op ligger centrum i et rektangel? Jamen, det ligger halvvejs op. Så vi kan sige, Z må altså være lige med D minus en halv Y. Gange FC. Se, det var sådan, jeg ville analysere sådan et brud. Vi går lige et skridt videre, fordi jeg er jo lidt nysgerrig. Det er I forhåbentlig også. Hvad vil vi få af bæreevnen her? Denne her bjælke, den har D lige med 143 millimeter. Den har B lige med 120 millimeter. Armeringen, jeg har liggende i, der, jamen, jeg har lagt 3 Ø10'er i. Det bliver lige nødt til at køre den lidt højere op. Yep. Den er lige med 3 Ø10'er. Og så er jeg sådan set ikke klar til at regne løs. Og hvorfor er jeg klar til at regne løs? Jo, fordi jeg startede jo med at sige, hvad har vi af materialparameter der? Jeg har regnet ud, hvad er den regningsmæssige trykspænding, trykstyrke, og hvad er den regningsmæssige flydestyrke. Så jeg kan bare tage min formel herop, og så kan jeg regne ud, at Y, den er lige med stålarealet, 3 pi 10 halve i anden. Det skal ganges med FYD, og den står deroppe til 458. Fantastisk. Vi dividerer med bredden. Den var 120. Og så dividerer vi med D. Slået med FCD. Og den var 13,8. Og ud af det, der får vi 65,24 mm. Nu kunne I jo godt sige 65,24. Er beton så præcist? Var det ikke godt, når 65? Svaret er, det er det sådan set.
Men jeg vil anbefale jer, at hvis I regner, og I skriver mellemresultater ned, så har I altid fire betydende cifre med, så laver I ikke ret mange afrådningsfejl. Nå, ud af det, så kunne jeg jo regne ud, hvad var er det det regningsmæssige brudmoment? Jamen, det var lige med D, som var 143 minus y halve. Det var 65,24 halve. Og så skal vi gange med kraften i trækarmeringen. Hvad var det, kraften i trækarmeringen var? Jo, jeg har sagt, jeg er ret overvist om, der er flødning. Jeg kan se, der er flødning. Ellers kunne revnerne ikke være så store. Så ganger jeg med armeringsarealet 3 p t halve i anden, og jeg ganger med stålets styrke på 458. Og ud af det, der får jeg 11,9 gange 10 i 6. newton millimeter, eller 11,9 kilo newton meter. Men altså, bemærk det her. Jeg har antaget, at det er det, vi kalder et normalt armeret tværsnit. Fordi det kunne jeg observere. Et normalt armeret tværsnit er et, hvor vi har flødning i armeringen, men den bliver ikke revet over. Og hvorfor er det? Hvorfor kalder vi det normalt armeret? Jo, for det første, brudet her. Kan I huske, for 2 uger siden viste jeg jer sådan et bredt og uvarslet forskydningsbrud, hvor elementet var ved at hoppe af understøtningen. Det var det, vi kaldte et sprødt brud. Det kan vi ikke rigtig lide. Det her, det var et dejligt brud, fordi vi fik masser af varsel. Og vi kunne også se, at efter det var begyndt at revne voldsomt, så kunne vi faktisk godt øge belastningen lidt. Så det er, hvad vi vil kalde et teknisk set dejligt brud. Vi foretrækker den slags. Rent økonomisk, så er det sådan, at beton er billig, men armering er dyrt. Så skulle vi lave noget, der var rimelig økonomisk optimalt, så er det jo nok noget, der udnytter den dyre armering 100%. Og se, nu er vi over i en situation, hvor teknisk set vil vi godt have den type brud. Økonomisk set vil vi godt have den type brud, fordi der udnytter vi armeringen. Derfor har vi normalt det. Det er derfor, det hedder normalt armeret. Der er selvfølgelig lige den der med, ja, der skal være flydning i armeringen, og den må ikke rives over. Det finder vi ud af lidt senere, hvad der skal til, for vi opnår det. Lige en lille ting. Fordi det her, det var jo altså, det er hvad jeg får ud af, det er hvad jeg kan tillade mig at regne med, at det kan bære. Hvis jeg nu vil sammenligne, jeg har også sammenlignet med mine forsøg. Jeg er altid stor tilhænger en gang, hvem at sammenligne med forsøgene. Og havde jeg bare brugt middelværdier, middel, jamen så havde jeg fået noget, der hed 21,4 kilonewton meter. Altså, jeg havde stort set fået det dobbelte. Når vi regner regningsmæssigt, jamen så får vi for det første en undervurdering. Når vi regner med de karakteristiske styrker, i stedet for middelstyrkerne, jamen så ryger vi endnu længere ned. Yep. Lige en enkelt lille ting her til at kigge på det. Det var den her arbejdskurven, altså sammenhæng mellem krumning og bøjningsmoment for den her bjælke, vi testede. Og vi regnede lidt på den sidste i mine eksempler. Og jeg kunne se, at hvis jeg regnede alt sammen igennem, så havde jeg fundet ud af, at det var det omkring, jeg estimerede, at tværsnittet ville revne. Det her, det var min stivhed i det urevne tilfælde. Det her, det var stivheden i det revne. Det passer meget godt. Går vi så til brud?
så har vi faktisk regnet os frem til her. Det her, det var den bæreevne, vi fandt, den regningsmæssige. Det her, det var den, vi fandt, hvis vi bare brugte middelværdierne. Og så vil vi sige, hov, den undervurderede let der. Ja, det er fordi, vi har regnet med flydestyrken og ikke brudstyrken i armeringen. Men bemærk lige det her. Normalt, den bøjningsstyrke, det brudmoment, vi når frem til, når vi har taget højde for alle de her sikkerhedsforanstaltninger, er altså ofte nede omkring halvdelen af den virkelige bæreevne. Og det er i orden. Fordi det kan så hamle lidt op med, at det er en gang imellem folk, brugerne af vores konstruktioner, gør ting, som vi aldrig havde drømt om. Det kan være en, der på fjerde sal indretter et soveværelse med en halv meter tyk vandseng, kombineret med et arkiv. Det kunne godt være en kollegianer. Og lige pludselig så står man der. Ja, i snit så ligger der altså 1,5 tons vægt per kvadratmeter her, og vi har regnet med 500 kilo. Så er det rart, at vi har lidt sikkerhed. Det er rart, at vi ved, at tingene regner som sindssyg, inden vandtænger og arkiv ryger ned i hovedet på ham, der bor nedenunder. Så I kan se, det passer sådan set meget godt. Hvad har vi nu lært? Vi har lært den der med regnesmæssigt. Vi har lært den der med, hvis det er normalt armeret, jamen så regner vi med flødning i armeringen, og vi regner med en eller anden plastisk trykzone heroppe. Størrelsen af den plastisk trykzone, den skal være lige så stor, som der skal til, for at trykkraften, der står heroppe, kan være lige med den trækkraft, vi har her. På den måde kan vi finde plastisk areal, og så kan vi regne videre. Så er jo regnet brudmoment ud. Livet er vidunderligt. Vi mangler bare lige at finde beregningsantagelserne. Men det tror jeg, vi er klar. Ja, jeg skal lige spørge. Spørgsmål? Fantastisk. Ellers så ser I det på videoen, når den bliver oplevet. Skulle vi tage pause til 5 minutter i?